Lad os prøve at se lidt nærmere på middelværdisætningen og hvad den egentlig kan bruges til at undersøge for os. Middelværdisætningen det handler om en eller anden funktion. Lad os bare kalde den for f af x. Og for at have noget konkret at snakke om, så kan vi prøve at tegne sådan en funktion her i et koordinatsystem. Så jeg sætter markøren ned, og så tegner jeg en eller anden kurve her. Og så har vi to ender af det her interval, vi har tegnet funktionen på. Lad os bare kalde dem for a og b. Sådan der. Og det middelværdisætningen så siger, at hvis man tegner en ret linje mellem start og slutpunktet, så vil der mindst et sted på kurven mellem de her start- og slutpunkter, altså a og b, være et sted, hvor funktionen har præcis samme hældning. I det her tilfælde er der faktisk 3, som gennemsnitshældningen mellem de to punkter. Og det vil der være, hvis funktionen er det, vi kalder glat. Det vil sige, at der må ikke være nogen steder på funktionen, der slår et knæk, og den skal være sammenhængende. Og det vi kommer til at bruge middelværdisætningen til lidt senere, det bliver at bevise nogle egenskaber omkring teleudviklinger. Igen et emne, vi når tilbage til lidt senere. Men rent formelt, så kan man sige det her omkring middelværdisætning, eller man kan formulere det på den her måde. Så hvis man har en eller anden funktion f, der er kontinueret, altså den hænger sammen på det her, det man kalder et lukket interval, det vil bare sige, at både a og b er med, og at man kan differentiere funktionen på alle punkter mellem a og b, det er det, der menes med det åbne interval, så findes der et punkt c i det åbne interval, sådan at hældningen af funktionen i punktet c er det samme som udtrykket herover, som er ændringen i y-værdi delt med ændringen i x-værdi, altså gennemsnitshældningen, eller ja, hældningen er en ret linje, der går igennem f af a og f af b. Og det er så det, der bliver sagt med lidt andre ord hernede, med at tangentlinjen til grafen for f af x i det her punkt c, f af c, er lige med hældningen på linjen eller korten mellem a, f af a og b, f af b. Så det var egentlig det, jeg prøvede at få tegnet op herovre. Så det er det, middelværdisætningen siger. Og lad os lige se, om vi kan komme lidt nærmere på, jamen, hvordan vi bruger den. Jeg vil også gerne lige vise eksempler på funktioner, som ikke er opfyldt. Eller ikke på funktioner, der ikke er opfyldt, men på eksempler på, hvor vi kan bruge det henne. Men lad os først lige prøve at se på en funktion, som ikke er sammenhængende. Så hvis man har en eller anden funktion, der kommer kørende her op til et eller andet punkt, der er med. Lad os lige få tegnet vores koordinatsystem bare for god ordens skyld. Og den så kører videre i et nyt punkt. Så når jeg har sådan et lukket punkt her, så er det fordi det er med i funktionen, og det åbne punkt hernede, det er lige præcis ikke med. Det er så ellers ud fra det samme x-koordinat. Så her har vi en funktion, der hænger sammen herop, og så laver det spring, og så kører videre. Og har man en funktion, der opfører sig på den måde, så gælder middelværdisætningen ikke nødvendigvis. Så er man ikke sikker på, at der findes sådan et punkt imellem to punkter på funktionen, hvor at hældningen er det samme som gennemsnittet mellem start og slut. Og ja, vi kan også prøve at se på en anden funktion, som er sammenhængende, men som bryder en af de andre ting med, at funktionen skal være glat. Og det kan være en funktion, der kører op til et eller andet punkt her, så slår knæk, og så kører den ned igen. Og det behøver ikke være ret linje alt muligt andet, men bare det, at den ændrer retning i et enkelt punkt, det gør, at den ikke er differentiabel i det her punkt, og derfor kan vi ikke bruge middelværdisætningen på den. Så det var et par eksempler på, hvornår det gør, at vi ikke må bruge middelværdisætningen. Så lad os prøve at tage et eksempel, hvor vi kan bruge den. Og det eksempel, det går, at vi skal
på, at vi skal vise, at sinus til x er mindre end x for alle x, der er større end 0. Og det kan vi dele op i to situationer, fordi vi ved, at sinus til x, hvad er det, vi siger der? Lad os bare sige tilfælde 1. X er større end 2pi. Og i det tilfælde, så ved vi, at sinus til x altid vil have en værdi, der ligger mellem minus 1 og 1. Det er lidt ligesom definitionen på sinus til x. Og hvis x er større end 2pi, så er det her altid opfyldt. Fordi vi har sinus til x, der er mindre end eller lige med 1, som er mindre end 2pi. Så derfor er det her altid opfyldt. Så det er jo et lette tilfælde. Det andet tilfælde, det er så, hvor at x er større end 0, men er mindre end eller lige med 2pi, og det skal vi så prøve at få undersøgt nærmere. Ja, lad os prøve at se på det. Og her kan vi prøve at bruge middelværdisætningen, hvor vi har funktionen f af x, det er lige med vores funktion sinus til x. Og så, hvis vi så prøver at bruge den her funktionsværdi på middelværdisætningen, så skal vi have, at et eller andet sted, altså hvor vi bruger 0 og 2pi som grænserne, så skal vi have et sted imellem 0 og 2pi. Der har vi et eller andet punkt C, som skal opfylde, at vi har funktionsværdien her anvendt på 2pi minus funktionsværdien anvendt på 0, del med, og så havde vi 2pi minus 0. Og da vi ved, at sinus er periodisk med en periode på 2pi, så sinus til 2pi er det samme som sinus til 0. Det vil sige, at tælleren bliver 0, og så havde vi 2pi minus 0. Altså alt i alt, så har vi et hældningen et eller andet sted, at den her funktion skal være 0. Og den afledte af sinus, det er noget med cosinus. Så nu ved vi, at cosinus til et eller andet sted i det her interval, det har en værdi på 0. Så lad os prøve at se på det. Vi kan også prøve at bruge et lidt andet interval, hvor vi i stedet for at tage den øverste grænse her til at være 2pi, så kan vi sige, at lad vi nu sige ja. Lad os bare skrive interval 0 til en eller anden størrelse x. Så har vi, at vi har sinus til x heroppe, minus sinus til 0, delt med. Og så havde vi x minus 0, og alt det her, det kan så forsimples noget, fordi sinus til 0, det er 0, og 0, det er også 0, så de dele kan vi bare fjerne, så det, der står tilbage, det er sinus til x delt med x. Og f-mærke herover, det kan vi skrive som cosinus til c, hvor c ligger et eller andet sted mellem 0 og x. Så det vi når frem til nu, det er, at vi kan skrive, at vi kan flytte den her x over på den anden side, så har vi et x gange med cosinus til c er lige med sinus til x. Og så er vi faktisk i mål. For hvis den her værdien af den her cosinus til c, spørgsmålet er, hvad er den højeste værdi, den kan få? Og c, det skal ligge inde i intervallet, vi så på, altså mellem 0 og x. Og x, det var så en øvre grænse på 2pi. Og da c er imellem de her, og ikke må være en af grænserne, fordi vi må lige præcis ikke have kanten med,
eller enden af intervallet med, så betyder det, at cosinus til c, det vil være lige en lille bitte smule mindre end 1, hvis c er meget tæt på 0, og også hvis den er meget tæt på 2π, og det er kun ved c lige præcis 0 og c lige præcis 2π, at cosinus til c er lige med 1. I alle andre tilfælde vil cosinus til c være en lille smule mindre end c. Og derfor kan vi se, at x gange med noget, der er lige en lille bitte smule mindre end 1, bliver så lige med sinus. Så i alle de tilfælde, vi kommer til at se på derved, der vil sinus til x være mindre end x, fordi vi ganger med den her størrelse. Så det vi nu kan konkludere er, at sinus til x er mindre end x for alle x skarpt større end 0. Så det, ja, det kan man godt kalde et lille bevis for den her egenskab. Og det er en af de ting, man kan bruge den her middelværdisætning til. Så jeg håber, det giver sådan lidt mening at se på. Og hovedbudskabet er egentlig bare, at har man en funktion, der hænger sammen og er glat, jamen så hvis du har en ret linje mellem to punkter, så mindst et sted mellem de to punkter på funktionen vil funktionen have en samme hældning som den linje, der forbinder enderne på det her interval, altså A og B.